Birte, Birte. Det er så hårdt at være dig, Birte. Man kan se det i dine øjne, når du, Karsten og børnene sidder ved middagsmaden, som du i dit ansigtssved har tilberedt, og børnene så halvvejs ind i en fjerde portion flødestuede kartofler, leverstuning og hvad der nu ellers kan stues, kigger op på dig og siger, at de ikke kan spise mere. Og du, Birte, så både med logikken og selvironien på samme lave vågeblus som dit gaskomfur, kigger tilbage på børnene og siger, spis nu op. Tænk bare på alle nærebørnene nede i Afrika. Og hvorefter børnene så både med moderkærlighed og diverse stuninger halvvejs på vej op igen, propper lidt mere stuning ned i halsen, mens de undrer sig over, hvordan nærebørnene nede i Afrika må få det bedre af det. Men det giver mening for dig, Birte. Det er der godt nok ikke meget andet, der gør vel, Birte. Fordi Karsten, han rører ikke ved dig længere, og Gud ved, hvor lang tid det er siden, I har haft samleje. Men Birte, kunne det måske skyldes, at gløden i dine øjne er brændt ud med samme hastighed, hvorpå du åbenbart til ære for nærebørnene i Afrika har indtaget, opsuget og konsumeret alt, hvad der er at indtage, opsuge, konsumere. Og ja, Birte, jeg ved godt, det er rigtig, rigtig hårdt, når du samtidig hver søndag i familiejournalen skal læse om Susanne, Kirsten og Hanne, der skriger om Kap, jeg tabte 60 kilo på 4 måneder, jeg er en ny kvinde, og du, Birte, føler dig endnu mere som en gammel kvinde. Men Birte, Birte, hvor jeg dog glæder mig til den dag, hvor børnene kommer valsen ind i stuen med et festmåltid af vægtvoksningsstuet, overgangsalder, stuet, selvværdsproblemer, seksuel nulpunktstuning, dertil en helsestuning, smoothie, alt andet du nu hader ved dit liv til at skylle det hele ned med. Og da du så halvvejs inde i fjerde portion kigger opgivende op på børnene, så kigger børnene opgivende tilbage på dig og siger, spis nu op, Birte. Tænk bare på alle nærebørnene nede i Afrika. Og ja, Birte, prøv lige at tænke på alle nærebørnene nede i Afrika. For hvis man nu sætter dine problemer med børneopdragelse over for deres problemer med borgerkrig og børnesoldater, allergi over for AIDS og analfabetisme, vægtvogt over for vandforurening og halogenlampeberøvelse over for hungersnød, ja, så bliver det hele pludselig så utroligt småt. Og det samme gør du, Birte. Og lige meget med hvilken hastighed du indtager, opsuger og konsumerer, ja, så bliver du ved med at skrømpe til du er så lille bitte, at du til og med må droppe alle drømme om at stå på forsiden af familiejournalen og skrige om kap med Susanne, Kirsten og Hanne. Og lige meget hvor mange gange vi gentager dit navn, Birte, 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 og lige meget hvor dumt det kommer til at lyde, når vi siger Birte så mange gange, ja, så kan vi ikke se dig længere, Birte. Og selv dit navn, Birte, det er ikke engang et navn længere. Det er i stedet en tynd gul galle, der hænger os ud af halsen, som en underlig lyd, der hænger i luften, som et stumt ekko af noget, der måske lød smukt en gang. Birte, Birte, Birte.